Men det er vanvittigt ærgerligt. Punkt 1 starten, og så punkt 2, at vi ikke får det reduceringsmål, som vi lå til at få. Det skuffer os rigtig meget. Ja, det var en træls dag på kontoret. Den måde, vi får startet kampen på, hvor vi ikke slet ikke får matchet deres energi og er bagud 2-0, inden vi får set os om. Det er selvfølgelig utrolig skuffende, men så er det jo på en eller anden måde paradoksalt, at vi så får så godt fat om kampen efterfølgende. Jeg tæller 4 store chancer. Vi har friløberen til O'Day, vi har Bjørns hovedstød, vi har O'Day efter et hjørne, hvor han ikke får ramt på den. Og så har Hugo et flot hovedstød, de redder på stregen, og så går der 30 sekunder, og så ligger det ned i den anden ende til 3-0, og så bliver det en opvisningskamp derfra, hvor vi ikke har mere at gøre med mentalt. Og det er selvfølgelig nogle gange, hvad der sker i fodbold, men det er vanvittigt ærgerligt. Punkt 1 starten, og så punkt 2, at vi ikke får det reduceringsmål, som vi lå til at få. Det skuffer os rigtig meget. Det er en træls følelse at tage hjem med, fordi vi følte, at vi havde noget godt i gang med 7 point i de sidste 3 kampe, og så får vi ødelagt det sådan allerede fra start af her. Det er en ærgerlig følelse, også ærgerligt, når vi nu havde rigtig mange seje Randers folk med på tribunen i dag, så var det ærgerligt, at vi ikke kunne give den lidt mere. Jamen det glæder vi os til. Det er meget, meget lang tid siden, vi har spillet på hjemmebane nu, så det glæder vi os til, og vi synes, vi har fat i noget godt her de sidste 2-3 kampe, så det skal vi bare ud og arbejde videre med. Vi ved godt, hvad det er for noget, vi skal gøre med de spillere, vi har her. Det fik vi også vist i perioder i dag, men desværre var der også nogle perioder, hvor kampen blev afgjort.